vi ser Simone og Nadia, der er det. Og det er Simone, man kan høre, der skriger. Og far, han sidder derovre med Brian. Far, han skal prøve det store tårn. Ja, far skal prøve det store tårn med Brian. Og Nadia og Simone har prøvet det lille tårn. Se far og Michelle også med. Se far Michelle. Det går helt deroppe. Ja. Se far vinker. Kan I ikke lige holde øje her? Pas ind lige på, jeg skal lige filme her. Jeg er så Thomas og Michelle. Thomas er dem, vi ser ud siden. Han vinker. Og Michelle vinker. Og Thomas vinker. De ser glade ud. De ser glade ud. Åh, oh, der er også en lille dreng, der prøver dem. Er det en god sut? Hva? Er det en god sut, Sofia? Prøv at høre mig her, hvis jeg er at skrige. Nej, prøv at høre mig her, hvis jeg er at skrige. Op i musen, jeg skreg. Mor, jeg skal dø. Den er også klar. Hej, Holly. Nå, kan du slet ikke prøve noget, skat? Hva? Kan du slet ikke prøve noget nu? Der er så mange mennesker herinde i dag. Det ved jeg ikke. Hvor er han her? Tror du, de skal prøve den igen? Nej, de kommer der. Ej, hvordan var det, Michelle? Det er virkelig burde, at vi først skal sidde ud, og så jeg tør godt, inden du holder fast. Hvordan var det, Thomas? Du skal prøve. Ej, jeg synes, jeg... Åh, jeg er ikke til at male mig på den her, mor. Jo, hvis jeg tager med. Okay. Sidste gang. Ej, det blev for meget, Michelle. Vi skal I prøve den der igen? Ja, jeg lover godt, hvis du okay. Hej, hej. Nej, jeg bliver den her gang. Nadia og Brian, skal I ikke prøve igen? Ja, det er jo ja.